Hvad har jeres rolle været i den her plan, udarbejdelse af planen? Vi har været rådgiver og facilitator på processen her, så har drevet den fra analysematerialet, lå klar og til, ja, der nu ligger en udviklingsplan. Og hvad for nogle hovedpunkter vil du trække frem fra planen? Jamen det stærke greb er jo, at man prioriterer, hvorhen skal turismen udvikles og hvordan, og kan gå sammen om det på tværs af 17 kommuner. At pege på, at nogle steder er lokomotiver for alle steder. Og det at turde prioritere på tværs er en af de stærke ting. Hvordan har I fundet de steder, der skal prioriteres? Jamen det er jo både en dataøvelse, der siger, hvordan ser det ud i dag? Hvor er der noget at bygge på? Og hvor er der en vilje til at bygge videre på det? Og hvor er der nogle uforløste potentialer? Så en kombination af fakta og proces. Og hvilke steder er det så, der skal være vækstdriverne? Men i første omgang er det de tre områder, som i dag har en væsentlig grad af turisme. Det er Odshad, det er Møn og det er Lolland Falster, hvor der i dag er en stor koncentration af overnatningskapacitet. Mange feriehuse i Odshad og på Lolland Falster særligt, ikke helt så meget på Møn, hvor der er nogle stærke attraktioner, blandt andet Møns Klint, og hvor der er det, man siger, en fuld værdikæde. Altså der er også spisesteder, der er serviceoplevelser, der er natur, der er kyst. Og hvad betyder det så? Hvad betyder det så, at man udnævner de her tre steder til at være dynamoer? Altså, hvad betyder det sådan mere konkret? Men det betyder jo både, at det er der, man skal lægge sit fokus, når man udvikler. Det er der, man skal arbejde på at tiltrække ny kapacitet til og at løfte kvaliteten i den eksisterende. Det betyder også, at når man sidder som investor og siger, hvorhenne kunne jeg investere, hvis jeg gerne vil noget på Sjælland, jamen, så kigger man naturligt derhen imod. Det betyder jo også, hvis man er den lille iværksætter og gerne vil lave sit bed and breakfast, så kigger man hen imod, hvor sker der noget i forvejen. Og det ligger også en forpligtelse på kommunerne i forhold til at gå forrest og investere i turismeudviklingen. Om det er så infrastruktur, eller det er natur, eller det er noget af alt det som planlægning, som kommunerne kan støtte op med. Noget af det, som der blev nævnt rigtig mange gange i dag, det var det her med bæredygtighed. Men planen taler om, at vi skal måle på vækst i overnatning og vækst i omsætning og mere glade gæster. Som er de der standardmål. Som er standardmålene i dansk turisme. Og der er jo faktisk ikke nogen mål sat op i dag for, hvad en bæredygtig turismeudvikling er. Nej. Det er noget af det arbejde, der er i gang, både på national plan, og som man også siger her i planen, det vil vi ligge os op af. Men noget af det kan jo handle om både, hvordan spreder vi gæsterne i tid og sted, altså så de ikke alle sammen kun kommer om sommeren. Det kan handle om, hvor mange helårsarbejdspladser kan vi skabe, og ikke kun sæsonarbejdspladser. Det kan også handle noget om, hvor mange gæster er der per indbygger. Og det har vi faktisk et tal for i udviklingsplanen her, som er ret lavt i forhold til så mange andre steder i Danmark. Så der er også sådan en tese om i hvert fald, at der er plads til flere turister på Sjælland og Øerne. Og det er jo ikke en hemmelighed, at corona kom jo faktisk næsten, som I var ved at være færdige med og have planen klar. Kan du bare fortælle, hvad corona har betydet for arbejdet med planen? Jamen det er rigtigt. Altså, den lå jo nærmest klar til godkendelse blandt 17 borgmestre, da Danmark lukkede ned der i marts. Og i første omgang var det jo kan det så bruges til noget arbejde? Er der nogen overhovedet, der har det lange blik på? Og det synes jeg også, dagen i dag har vist, at det er vigtigt at beholde det lange blik på. Også når man står i en krise, så det er faktisk måske endnu mere vigtigt at turde udvikle for det lange seje træk. Det gjorde var, at vi kiggede tilbage på planen igen, og vi kiggede, hvad betyder corona, og det er jo svært at spå om, når man står midt i det. Så alle fremskrivninger, de forandrede sig i takt med, at vi kiggede på dem. Men det, man kunne se sådan spirende i hvert fald i løbet af foråret, det var, at nogle af de tendenser, der allerede var i gang, de blev forstærket. Ja. Altså vores lyst til at holde mere ferie hjemme, staycation, vores lyst til at være i naturen, til at søge ud af byerne, den ferie, vi kan køre til, nærmarkedet. Og mange af de ting var egentlig skrevet ind i planen og var udgangspunktet for mange af tiltagene, altså hjemmemarkedet, nærmarkedet i højere grad, naturen som en attraktion, mulighederne for at bruge naturen, faciliteter. Ja. I har jo også været involveret i at lave en vestkystplan, så vidt jeg husker. Hvilke erfaringer har du kunne bruge fra arbejdet på vestkysten til at hive ind i arbejdet på Sjælland og Øerne? Altså vestkysten er jo en helt anden type geografi.
der er en meget mere naturlig fysik, der binder en sammen, i og med at man har en kyst, ja, der er fælles. Der er Sjælland og øerne en mere forskellig artet. Ja. Men jeg synes, det der er den store læring for Vestkystplanen, det er, hvor langt man kan komme, hvis man står sammen. Ja. Altså, det, vi er stærkere end sammen, kan vi mere. Og det, at man der satte sig sammen, de 10 kommuner, og med borgmesterne i spidsen, sagde, det her, det vil vi. Og vi kan se, at hvis vi hver især styrker noget, så løfter det os alle sammen. Mm. Så man ikke var bange for, at de andre fik på bekostning af en. Og noget af det, som I jo har gjort her i planen for Sjælland og Øerne, det er jo netop det her med at udpege nogle steder, som skal have ekstra meget fokus. Nøjagtigt det samme, som man har gjort i Jylland. Men jeg tænker, der må være nogen, som sidder tilbage med en eller anden følelse af, vi er blevet forbigået. Og det har I sikkert haft med at gøre i Jylland. Hvad er det for nogle af, hvad du vil sige til dem, som måske sidder med den fornemmelse? Ja. Jamen, der er jo både noget med, at når man peger på nogen, så er det fordi, der skal der være en udvikling, men det er også fordi, de skal være en dynamo. Mm. Så væksten skal gerne sprede sig. Og det skal gerne være sådan, så det smitter af på de omkringliggende områder. Og det har egentlig også været grebet på planen for Jylland og Vestkysten. Ja. Og ja, så er der jo en diskussion om, at blive nogen forbiset. Ja. Og det vil der altid være, når man skal prioritere. Ja. Det lå som et opdrag her, at der skulle prioriteres. Ja. Fordi ellers ville det blive mere af det samme. Ja. Og det er det, der skal til, hvis man skal skabe levedygtige destinationer og et grundlag for at drive forretning og drive forretning hele året. Så er man nødt til at koncentrere kræfterne, for ellers smører man leverpostejen tyndt ud. Ja. Jeg tror, at man er nødt til at gå tilbage på et tidspunkt og se, jamen, passer de udpegninger? Er der nogen, der har rykket? Så det er jo ikke en evig udpegning. Nej. Det er en udpegning nu og her, der siger, hvorhen er potentialerne. Og måske kan nogen overhale, eller nogen udvikler sig, ikke? Og så skal de måske have kortet på et tidspunkt. Ja. Og det lå egentlig også som en præmis i udviklingsplanen for Vestkysten, at den her udpegning af feriesteder, den skal gentages. Efter 4 år, tror jeg det er, eller 2 år, så skal man kigge på, og prioriterer man den heller ikke kommunalt, den udpegning, man har, så skal man måske have kortet igen. Så der ligger en prioritering, men der ligger også en forpligtelse i at have en prik på kortet. Tak.